største succes. De vigtigste eksportvarer er fra starten af 1900-tallet de animalske produkter mælk, bacon og æg fra gode danske dyr. I 1903 er der 1,8 millioner stykker kvæg i Danmark. Der bliver produceret mælk og smør som aldrig før. Det er den røde danske malkerace, der dominerer. Helt op i 50'erne er det den race, der giver både mest og bedst mælk. Og i 1950 er 70% af de danske køer røde. Det er det røde kvæg, der holder for i øjeblikket. Og vi ser her tyren, der tilkendtes Jyllands Præmier. Anders Munkdal, et lovende individ, der i ret fremtrædende grad har de bygningstræk, man tilstræber. Siden er racen blevet krydset med udenlandske racer, og ved årtusindeskiftet er der kun få hundrede dyr tilbage af den oprindelige røde malkerace. En af verdens bedste malkekøer er avlet fra det sorte og gråbrogede jyske kvæg. I begyndelsen af 1900-tallet beslutter avlsforeningen at krydse det jyske kvæg med hollandsk, og så bliver det jyske kvæg til sortbroget dansk malkerace. Men det er først, da denne race i midten af 60'erne krydses med amerikansk kvæg, at man får en ko, der kan yde mere end den rene røde danske malkerace. Sortbroget kvæg findes som bekendt i mange lande, og import af en del avlstyre har været et aktiv for dette kvægslag. Man har søgt at udvikle evnen til en betydelig mælkeydelse forenet med habil kødproduktion. Dette sigte har givet resultater. I år 2000 er denne race den dominerende malkeko i Danmark. Men det bliver svin, der for alvor eksploderer i antal. I 1903 er der 1,5 millioner svin i Danmark. 100 år senere er tallet næsten 13 millioner. Svinets vigtigste opgave er at levere bacon til englænderne. Og det er det, der præger avlsarbejdet. Allerede i 1896 begynder man at udvikle den særlige danske landrace af jyske svin. De har lange kroppe og giver masser af bacon. I 1980 er svinets længde øget med hele 10 cm. Inden for svineavlen sker udvalget af avlsdyr i væsentlig grad på grundlag af opnåede slagteresultater fra svineforsøgsstationerne. Men også dyrskuerne har deres mission i så henseende, i det her sorteres efter egenskaber, som f.eks. benstilling og bevægelse, øver indflydelse på dyrenes konstitution. Eftersom den gode bacon fra de lange slanke rygstykker bliver eksporteret til England, er danskerne overladt resten af dyret til spisning. Derfor er svinemørbrad blevet ophøjet til en delikatesse, og svinefars er for mange en del af hverdagskosten. I 70'erne får det danske baconsvin dog konkurrence. Udenlandske racer med andre fortrin kommer til. Bacon er ikke længere den eneste eksportvare. Nu er der også afsætning af for eksempel skinker til Italien. Omkring århundredeskiftet er der et andet meget vigtigt dyr på de danske gårde, nemlig hesten. Den ældste nationale hesterace er Frederiksborg-hesten. Den bliver skabt i de kongelige studerier på Frederiksborg Slot. Det er Frederik den anden, der i 1500-tallet står for udvælgelsen, og racen er populær i alle de europæiske kongehuse på grund af den majestatiske fremtoning. Mere sindig er den jyske hest, der bliver udnævnt til Danmarks nationale trækhest. Den bliver udviklet i midten af 1800-tallet ud fra en bestand af jyske trækheste. Før mekaniseringen er der 10.000 af jyske heste i Danmark. I dag er der højst 1.000 tilbage. De danske landracer har for alvor fået udenlandsk blod i årene. Og efter år 2000 er de ved at forsvinde helt.